Dem, der sidder på Ørsus, dem kan du ikke regne med. Man kan da ikke regne med nogen. Pernille, bare fordi du har mødt de meget mærkelige fyre, skal det ikke være ens for alle fyre, vel? Nej, men det handler jo ikke kun om at få penge. Det handler jo ligesom også om... Mor, der skal du slet ikke engang gå hen. Nej, hvad så med... Jeg har det! Jeg har det! Mor, jeg har det. Hvad? Jakob. Hvem er Jakob? Han er også der er med Paradise. Jakob fra Paradise. Hvem er det? Jakob. Ja, Paradise, det der andet nu. Sex på date? Hvad med ham betjenten, eller ham næren der? Betjenten? Neon? Hvad snakker du om? Han der var med på sex på date også. Ham er mørk der. Ej mor, nu stopper du. Han styr på hende, tror jeg. Og hvad så? Det er da lige meget med, om man har penge. Han er lækker med de der briller der. Han er lidt fræk. Ej, jeg kan lige sige noget til hende. Du ved godt, hvem Jakob jeg mener. Nej mor, jeg ved ikke. Marco. Nu nævner du bare en masse. Sebastian. Ja, Sebastian. Nej. Han var sød og smuk. Mor, det er ikke noget med det at gøre. Det er ægte kærlighed, vi søger. Han vil også give dig kærlighed. Mor, ægte kærlighed. Gå ud, hvis du ikke har noget at sige. Helene, hvad er ægte kærlighed? Se, der kan du bare se, der er ikke nogen, der har prøvet det før. Jo, det har det. Jeg tror ikke, man får det. Mor, gå nu ud af det, mig kaste så alene. Nej, jeg gider ikke have, at du skal sidde her og se trist ud og sidde og filme dig. Det bestemmer jeg selv. Jeg hedder Helene. Du gik ikke engang rundt i vores navn. Mor, lad være, du er mit seng. Mor, lad være! Jeg er så glad. Mor, jeg gider ikke gå der. Du ved, computer er, du plejer. Det er min computer. Så hvis jeg har lyst til at pisse på den, så... Ej, gå ud. Mor, lad nu være. Nej, for du bliver glad. Jeg bliver ikke glad. glad, det er sådan, du går. Ja, jeg tror også, jeg bliver glad. Jeg skal bare give jer en sang. Du kan jo ikke synge, når det ikke virker. Jeg en ting eller to, den virker ikke. Fordi jeg har smidt den ind i væggen i dag, fordi den ikke virkede, og nu virker den slet ikke. Det håber jeg ikke for dig. Jo. Mor, det er noget, så klart. Mor, du behøver ikke at skrue op. Vi kan godt høre dig. Nej, jeg skal synge for dig. Mor, du kan ikke engang snakke dansk ordentligt. Så kan du nok heller ikke synge sang. Hold nu kæft. I hvert fald sige som julemad. Hvad har du lavet, Helene? Hun har kastet den ind i væggen, siger hun. Det håber jeg ikke for dig. Jamen det har hun. Det har jeg. Hvorfor? Det var bare mikrofonen, der stod i væggen. Men det er da ikke noget med maskinen, jo. Ja. Hvorfor Det snakker er du sjovt, nu? du kan kun være sjov, når du spiller dum, Jan. Men det er sjovt, du spiller ikke engang dum, du er dum. Prøv at mig, jeg er sjov og klog på samme tid. Prøv at høre mig, jeg er trist og irriteret på samme tid. Du bliver stille bare træskårene. Hop nu. Jeg kan sgu ikke bare trist. Hop. Har jeg overhovedet nogle træsko? Du gav mig sådan en ordentlig lammer der, mor. Fuck Ja. det gjorde jeg. Jeg har ikke engang nogle træsko. Må jeg lige...